Hej alle sammen, så er det endnu en gang blevet tid til Mød Dansk MMA, og i dag der er Erik og jeg taget på tur og er i Nippon Sports lokaler. Og i dag der har jeg en ny gæst med. Jeg har Jonas Modor med, bantamweight-champ i Octagon MMA. Hjemme i Danmark, men ellers er du rigtig meget i Tjekkiet og i England og træner til daglig i Sverige. Jonas, kunne du ikke kort fortælle seerne, der ser med derude, hvem er du, hvor er du fra og hvad laver vi her? Jamen som sagt, så hedder Jonas Modor, Jonas Shark Modor er mit nickname, og ja, jeg er lige nu regerende bantamweight champion i Octagon, som er et stort organisation i Tjekkiet, Tyskland og Slovakiet. Til daglig træner jeg i Malmø, Redline. Har min camps i England, i Manchester, og ja, og så bor jeg her i Danmark. Jamen fedt, Jonas, du har noget teknikprogram at vise til os og til seerne, eller lave på mig og vise til seerne. Hvad er det, vi skal se i dag? Jamen, det I skal se i dag, det er noget, vi kalder en murder choke. Jeg ved ikke, om det er det rigtige navn for det, men det er en submission, et halsgreb, som jeg faktisk vandt min første kamp i Octagon på. Murder choke. En Manchester Top Team Special, som jeg vil kalde den. Vi starter herfra. Nick er nede på knæ og albuer. Og det er en god position her i MMA. Jeg kan ligge og slå. Boom, boom. Jeg mister ikke min position. Lige så snart Nick han prøver at komme op. Boom, herfra. Der skifter jeg mit greb fra at slå til at slå grebet henover. Lige nu har jeg mit ene knæ mellem hans arm og ben her. Så det ben, der skal ind og lukke, det er allerede klar. Så det jeg gør herfra, det er, at jeg connecter mine hænder. Og så glider jeg bare nedover og går ind til og smider det andet ben op over hans ryg. Herfra så har jeg connectet ligesom en arming guillotine, og så herfra der trykker jeg bare. Boom. Ja. Så er vi oppe at stå igen, og jeg prøver lige at få blod til hovedet. Fede ting, Jonas. Tak for forklaringen. Jeg håber, at jer derude synes også, det var fedt at lige se, hvad Jonas har kommet med i dag. Som altid, når vi slutter af, så plejer jeg lige at stille et spørgsmål om, du har et godt råd eller noget, du vil sige til folk, der er nye til kampsport, som måske har en drøm om at stå, hvor du er i dag. Jamen, altså det eneste, man skal gøre for at nå til, hvor man når som professionel, det er hårdt arbejde. Du kan have talent og alle de her ting, men hvis du ikke arbejder hårdt, så når du ingen steder. Så du er nødt til at være meget stædig. Første prioritet er din træning, og så alt andet må følge med derefter. Fed kommentar. Det er nok også noget af det, jeg sådan selv har prøvet med mit eget liv, da jeg var professionel. Og super fedt, at du gør at være med, Jonas. Det er en fornøjelse, at du gør at komme. Og til jer derude, håber I synes om afsnittet, og vi ses næste gang.